To år senere, i 1963, der træder en pur ung Jørgen de Mylius for allerførste gang ind over dørtasken til Danmarks Radio. Og han er bevæbnet med det, som datidens kulturpaver kaldte for kulturforfladigende tæppebanker-musik. Jørgen de Mylius, god aften. Tak. Prøv lige at fortælle, hvor svært var det egentlig at få lov til at spille lidt god rock'n'roll der tilbage i 1963? Jamen, det var en stor revolution for Danmarks Radio faktisk, for de havde jo holdt det ude. Man skal huske på, at dengang, lige op til faktisk slutningen af 60'erne, der, måske endnu senere, der opfattede man det, der hedder public service, som en slags opdragende ting. I dag der er det en service for det danske folk. Så der var, altså, jeg var jo holdt hånden over, jeg kom jo ind der i 1963, kort efter at P3 startede. Og bare det, at der blev spillet rockmusik i P3, det var en gigantisk omvæltning. Og det var en helt ny periode, der startede. Det gjorde mig slet ikke rigtig klart. Jeg fulgte bare mit hjerte. Jeg protesterede lidt over, at de sagde så mange forkerte ting, spillede forkerte plader. Så kiggede de på mig i løbet af 10 minutter, og så sagde du, kom selv og lave en udsendelse, som du ville det. Men du havde jo faktisk den allerførste Beatles-plade, som du prøvede desperat at få lov at spille, og det var lidt svært, er det ikke rigtigt? Jamen, det er jo bare et tegn på, at der var rigtig mange. Altså, jeg havde det jo sådan i P3, at de klappede mig lidt på skulderen, og en gang imellem, så sagde de, det her, det er meget fint, det du laver, tusind tak, og det letter også for mange ting, men det er snart noget, der går over. Og så skal vi se, hvad vi så skal. Altså, det der rock and roll, det var et mærkeligt fænomen. Så der var rigtig mange andre end lige der, hvor jeg havde Helle på P3, der egentlig ikke synes om det. Vi havde for eksempel en musikchef, jeg skal lige fortælle den, skal der komme tilbage til bilet, der hed Vagn Kappel. Han sammenlignede rock and roll og popmusik, som jeg spillede, med pornoindustrien. Der var bare det, at han synes ikke, at pornoindustrien var nær så kynisk og forfærdelig som rock'n'roll-industrien. Og han sagde til alle de aviser, han kunne komme i nærheden af, at han ville gerne have, at de holdt det uden for deres dør. Og så giver jeg jo altid det eksempel med Beatles-pladen der. For nu havde de lige vendet sig til, at i nogle måneder i 63 havde fodret folk med Cliff Richard og Elvis og det, der var. Så kom Beatles jo. Og jeg begyndte at spille deres første plader. Men så havde man et meget, meget fint råd, som man kaldte et pladekoncilium. Fint skulle det være. Og der sad man og bestemte, hvad det var for nogle plader, folket måtte høre. De blev sendt retur til pladeselskabet, og dem, folket ikke måtte høre, de blev sendt retur til pladeselskabet, og dem, man måtte høre, de blev indkøbt. Godt, så kommer jeg forbi den her vogn, hvor der står, hvad der var for nogen, der var indkøbt lige efter sådan et møde i konciliet. Og så ser jeg til mit rædsel, at den første Beatles LP, Please Please Me, den står i returafdelingen. Og for første gang tog den 17-årige dreng mod til sig, bankede på døren og spurgte, hvorfor? Nu har jeg jo de her udsendelser. Jeg lavede rigtig mange allerede kort efter. Ebbe Langberg lavede en af dem, og så lavede jeg resten, og Hans Jørgen Skov lavede lidt. Og så spurgte jeg, hvorfor nu det? Og så tog en af dem, der sad i det her fine udvalg, Vagn Borgård hed han, jeg kan tydeligt huske det, brillerne helt frem på næsen, kiggede på mig, så sagde han, for din skyld har vi gjort os den ulejlighed, og det gør vi normalt ikke, at vi har sat pick-up'en ned i samtlige skæringer. Og ved du hvad, Jørgen? De lyder fuldstændig ens. Så du kan bare spille nogle singleplader, ingen kan høre forskel. Der kom den lille probo så lige op i mig. Så tænkte jeg, okay, de kan ikke høre forskel. Så fik jeg 25 kroner for at lave sådan en halvtimes udsendelse. Så jeg havde råd til at købe min egen Beatles LP. Jeg købte den, og så tog jeg den med hver dag på arbejde, og så spillede jeg den. Og jeg hørte aldrig nogen protester, så de havde jo ret. De kunne ikke høre forskel. De kunne ikke høre forskel. Nej. Men lytterne kunne. Men Jørgen, jeg ved jo, at du fik jo stort folkelig opbakning, og det er jo selvfølgelig også grund til, at du er her den dag i dag, og stadig spiller mange af de gode gamle plader. Og Jørgen, vil du være som tak for tro tjeneste, så har vi arrangeret en lille overraskelse til dig. Har du nu det? Ja, det kan du tro, jeg har, fordi fremover, når man ringer til Danmarks Radio, på din fødselsdag, som er den 5. marts, så vil man ikke høre den sædvanlige ventemusik. Nej, så vil man derimod komme til at høre en vaskeægte Jørgen de Mylius klassiker. Hvad er det for en? Okay.
Du må prøve det selv. 5. marts, så ringer du, og så får du Eldorado i røret der. Ja, men det er rigtigt. Ja, det er godt. Tak nemlig for. Tak skal du have. Jørgen Demylius, mine damer og herrer. Tusind tak. Tak.